Velkommen til. I dag der skal vi præsentere en lille video, hvor vi vil gøre det let forståeligt for dig, der lever med kroniske smerter til dagligt, eller langvarige smerter. Det er til dig, som er lidt udfordret på det her med at leve dit fuldendte liv, dit værdibaserede liv, fordi at smerterne simpelthen går hen og er en hindring for det. Så derfor så går den her video til dig. Go! Yes. Vi præsenterer nu en case, og det gør vi simpelthen for at gøre det lidt mere let forståeligt for dig, der sidder og ser den her video. Vi præsenterer Jonas. Jonas er 28 år gammel, og han arbejder til daglig som tømrer. Og de seneste 18 måneder har han altså døjet med skuldersmerter. Og de her skuldersmerter de er opstået til hans dagligdagsaktivitet, som er håndbold. Og håndbold, det er han så stoppet med grundet de her smerter. Det gjorde han for 4 måneder siden. På grund af alt for mange smerter. Og de her smerter, de påvirker simpelthen hans hverdag. Han kan simpelthen ikke leve det her liv, hvor han er sammen med sine venner længere. Han har trukket sig socialt. Både sammen med hans håndboldkammerater, men også alle hans andre omgangskredse, fordi han simpelthen ikke kan håndtere det, og han kan simpelthen ikke overskue det. På arbejdet så tager han mange ekstra opgaver. Han arbejder stadig det arbejde, som han gjorde før sine smerter. Og han ignorerer de her signaler, som kroppen siger til ham, altså de her faresignaler, hvor han burde holde flere pauser. Det gør han ikke. Han bor alene, og han bor ikke sammen med nogen, som han har snakket med til dagligt. Og en lille detalje. Dengang han var lille, så døde han især meget med ensomhed. Og det kan han rigtig mærke, de symptomer, de begynder at komme frem i ham igen, hvor han mærker den her alene tilstedeværelse i hverdagen. Han kan ikke rigtig mærke sig selv længere, og han føler ikke rigtig længere, at han gør det rigtige. Han går til fys. Det gør han 4 gange om ugen, men han har ikke den her oplevelse af, at det virker for ham. Så der skal ske noget nyt nu. Ved langvarige smerter, der ser vi ofte det, vi kalder for ufunktionelle handlinger. Og ufunktionelle handlinger, det er noget, man ligesom begynder at gøre, når de her smerter begynder at tage over. Så kan man sådan udsætte sig selv for forskellige strategier, man måske i øjeblikket føler giver mening, men egentlig på langvarig sigt kan være med til at vedligeholde de her smerter og problemer. Ved Jonas, der kan det fx være, at han overbelaster den her skulder, som ligesom vedligeholder smerten. Han har svært ved sådan at holde de her pauser og restituere, fordi han ser det som en svaghed, når han ligesom anerkender, at der er en smerte. Udover det, så er han begyndt at trække sig socialt, så denne her ensomhed, han måske førhen har oplevet, og han er bange for at opleve igen, den bliver ligesom lige så stille forstærket. Og så har han også denne her alt eller intet mentalitet, hvor han enten skal være 100%, eller så er det ingenting. Så for eksempel på arbejdet er han jo stadig 100% og formår ikke at tage de her pauser, men ved håndbold, hvor han ikke kan være med længere, der er han helt stoppet det. Nå, og hvad gør vi så nu? Jonas han kan arbejde på at komme ud af den negative spiral, som han sidder fast i, ved at genfinde sine værdier. Værdier, det kan for eksempel være at være en god ven, eller leve en sund livsstil. Og værdierne, de kan fungere som kompas, der kan hjælpe Jonas i retning af et meningsfuldt liv. Med nogle simple hjemmeøvelser, som vi introducerer her senere i videoen, så kan Jonas forsøge at blive klogere på sine værdier. Det kan hjælpe ham til at få adskilt de personlige værdier fra det overfladiske behov, som han har for at præstere som tømrer og håndboldspiller. Det giver ham også et bæredygtigt grundlag for at tage beslutninger, og det skaber motivation for at slippe ud af den negative spiral, som han sidder fast i. Det kan også blive nemmere for ham at mærke, hvad det rent faktisk betyder noget, når kroppen gør ondt og den larmer. Jonas' værdier, det er at være en god kollega, ved at være til stede, og ved at samarbejde og være ansvarlig, og ikke ved at overpræstere, som jo faktisk er det, der sker nu her i den negative spiral. En anden af hans værdier, det er at være fagligt dygtig og arbejde klogt og langsigtet, og ikke ved at presse sig selv ud i en overbelastningsskade, som der sker lige nu.
Derudover så er en anden til hans værdier, det er også at være social og fysisk aktiv i livet uden for arbejde, og heller ikke som det ser ud nu, hvor han ikke har overskud til at gøre noget, når han er fri fra arbejde. Hvordan kan Jonas så begynde at gå i retningen af et meningsfuldt liv? Det kan han gøre gennem små, bevidste handlinger, der understøtter de værdier, som han har fundet frem til. Det er små beslutsomme skridt i den rigtige retning, som for eksempel at indføre korte pauser på arbejdet, der skal ses som en ressource og tegn på, at han passer på sig selv, frem for at se det som en svaghed, at han har brug for pause. Det kan også være at ringe til en god ven en gang imellem for at hyggesnakke lidt, for på den måde at komme nærmere et mere socialt liv. Det er vigtigt at lære at tage små skridt af gangen, fordi så er der større sandsynlighed for, at man faktisk kommer til at gøre det. Og man kan også sagtens komme til at fejle i det her, men det er også helt normalt, og der er ikke nogen grund til bekymring, når det sker. Så handler det bare om at komme op på hesten igen og gøre sit bedste. Action. Godt. Nu har vi gennemgået hele den her problemstilling, som hører under det her. Jonas han bare fikser med i løbet af hverdagen. Vi har præsenteret alle de begrænsninger, han har, men så er vi også kommet frem til, hvad der i virkeligheden er for nogle ressourcer, han egentlig har at rykke på. Det, der så kunne være centralt at gøre nu som fagperson, det vil jo så være at uddelegere et værktøj, både for at synliggøre det for ham og visualisere det sådan helt konkret. Hvad er det, der begrænser ham, men hvad er det så også, som er mere værdibaseret i hans liv? Det kan vi så gøre blandt andet med et værktøj som det vil jo blive præsenteret. Yes. Så vi har sådan en lille hjemmeøvelse, der også kunne være relevant for dig derhjemme, der ser med, og er udviklet af noget, der hedder ACT. Og det handler om, at man ligesom først her i den venstre side kigger på det, vi kalder kamp og lidelse, hvor der er noget, der hedder problematiske tanker og følelser. Så det vil være de ting, som Jonas han ligesom oplever, der er problematiske for ham. Et eksempel, det kunne være det her med, at han er bekymret for at blive ensom. Venner og familie. Så på den måde, der kan Jonas ligesom læse de her ting op og se, hvad er det, han gør nu, og hvad er egentlig det, han gerne vil sigte imod. Og hvordan kan han måske prøve at rette lidt mere over mod det, der giver mening for ham, frem for at lave de her handlinger, som måske er det nemme lige nu, men ikke giver så meget værdi. Det kan du også prøve at gøre derhjemme.